Programmet præsenteres af Oddset. Fatah, på lørdag der tager vi hul på U17-ligaen. Hvordan står vi rustet her frem mod den nye sæson? Jamen, vi står godt rustet, synes jeg. Drengene har trænet rigtig, rigtig godt. Hårdt. De har overrasket mig positivt, faktisk. Det, man kan sige, det er et helt nyt kuld. For de største lignende, der vandt DM, de er jo nærmest rykket op på 19, stort set 90-95% af dem. Så der er mange nye, der skal til at tage over nu. Jeg føler selv, vi er rigtig klar som hold. Vi har haft en god preseason her, hvor vi er blevet spillet rigtig godt sammen. Og vi har egentlig fået styr på de ting, vi skal have styr på, og få sat de mål, vi gerne vil have. Og den generelle prøve mod HSV, den tabte vi desværre forleden. Giver det nogle panderynker frem mod en ny sæson? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, vi har helt styr på det. Jeg synes, vi føler os klar som hold, og jeg synes egentlig, vi er fuldstændig klar til første kamp mod Vejle. Hvis man kigger på kampen, så er det et helt andet billede. Vi taber 2-1, hvor vi egentlig burde vinde 6-2 eller sådan noget. Men nogle gode lærestreger for drengene, og få fornemmelsen af, at hvis vi ikke spiller kampen er færdig, så ender det sådan der. Og det er vores kollektiv, der skal være vores styrke. Og der lod vi, der kan man sige, der svigtede vi hinanden til sidst. Og det var årsagen til, at vi tabte den. Så jeg vil sige, det er egentlig en god lærestreg at få, inden vi starter vores første turneringskamp på lørdag. I den seneste sæson, der vandt vi jo 17 ligaen. Nu er det et nyt hold. Hvad er forventningerne til de her drenge? Jamen, altså, forventningerne, det er jo, altså, vi spiller altid for at vinde. Og forventningerne er, at vi arbejder hårdt, vi arbejder for hinanden. Og så vigtigst alt, at de skal være klar til at skulle spille 19 året efter. Og som jeg nævnte tidligere, så er det alt afgørende, det er egentlig, at der er nogle nye ledere, der skal til at tage over nu for holdet. Og det er primært 0-1'erne nu, som skal til at tage noget ansvar. Før sidste år var det jo mange af 0-0'erne, og de er jo væk nu. Så nogle af 0-1'erne, der skal til at tage et ansvar. Nogle af de her drenge fra sidste års U17, det var jo nogen, man kom på fornavn med. Hvilke kul er det, der kommer op nu her? Jamen, det er jo 0-2, det er dem, der vandt. De vandt faktisk i JM sidste år. Det er en meget ydmyg overgang, hvor kollektivet har været stærkest. Og derefter så er lysten egentlig blomstret stille og roligt. Og det er nogle hårdt arbejdende. Og jeg er ikke i tvivl om, at på længere sigt er nogen, man vil lægge mærke til. Men de skal lige have lov til at få fornemmelsen af niveauet, før at vi ser dem tydeligt. Men jeg er ikke i tvivl om, at det er nogen, man kommer til at lægge mærke til. Jeg synes, vi har en rigtig stærk trup i år. Jeg synes, vi har nogle gode 0-2'er og nogle gode 0-1'er. Der er selvfølgelig også 0-1'er, der skal steppe lidt op her. Ellers så ser det rigtig godt ud. Kan du sætte et ord på, hvilken type fodbold du godt kunne tænke dig at praktisere? Jamen, vi vil egentlig bygge videre på det, U17-kuld har lavet tidligere. Altså, udtrykket skal være aggressivt og fremadrettet. Men man kan sige, min vigtigste opgave er egentlig, at spillerne skal lære at navigere i kompleksitet og kaos. Og ja, vi har en filosofi om, at survival of the fittest. Jeg er afrikaner, så jeg ved, hvad det er. Og forstå med det, der menes det egentlig ikke, at det er ikke kun fysisk. Det er lige så meget mentalt oven i hovedet. Det er primært mentalt i forhold til, at vi kan lære at træffe valg, når der er kaos i kampen, og når pulsen er højt, og ikke kun via det fysiske. Og det er egentlig, man kan sige, det er min afgørende filosofi, som spillerne skal hvad kan man sige, spille ud efter. Og forventningerne til den her sæson, hvordan ser de ud? Forventningen er selvfølgelig, at vi klarer det godt den her sæson, men altså, vi har ikke sat os nogle rigtige målsætninger nu. Vi har sat rigtig mange delmål, men vi spiller selvfølgelig for at vinde hver gang. Og ja, Vejle i den allerførste kamp. Hvad skal der til for, at ja, vi kan vinde der? Der skal det til, vi har arbejdet med i opstarten. Vi skal være aggressive og egentlig gøre det, vi er gode til. Have vores vilje og vores vindermentalitet. Så skal vi bare ud og spille en masse god fodbold. Vi skal styre kampen på vores måde at spille på, både med og uden bold, og så vil jeg se nogle spillere, der er modige, og der tager ansvar, og der er fremadrettet, både i tanke og handling, og det er det afgørende. Og som jeg sagde til spillerne, når folk kommer på forhånd, så skal de være bange, og det skal være vores fort. Og det har vi planer om at starte på lørdag med.